Hej venner, vi er her i Alia Jagta East, som er et krigsspil, der foregår i en slags blanding af turbaseret og real-time, forstået på den måde, at man giver sin ordre til enhederne, og så rykker spillet tingene samtidig. Det er egentlig en ret fed måde at gøre det på, og det er noget, vi godt kan lide. Her ser vi mit scenario i Cantabrien, som er Spanien. Og kejser Augustus er lige blevet kejser og har besluttet sig for at undertrykke de sidste spanske stammer i Nordspanien. Og hvis det lyder som Asterix, så lyder det, kan det godt være, at det ikke er tilfældet. Men det har han, men det ender med at blive en meget, meget større affære, end han havde regnet med. Han havde to legioner her til at starte med, og her ser vi den ene legion. Det er Legio 6 Vitrix. Og når man og det minder ligner lidt Total War-serien med de her enheder, der er nede i bunden. Og der er det sådan set også, man klikker på legionen, og så kan man herover se de forskellige kohorter i den. Og hvis man igen klikker der, så kan man få detaljer om enheden. Alle de her detaljer er interessante nok, men det er ikke noget, man kan gøre noget ved. Altså man kan ikke bestemme, om de skal have nye skjolde, eller om de skal have nye rustninger, eller noget som helst. De er, som de er. Heroppe kan man se, hvor erfarne de er. Og her har vi den anden legion i Spanien, Macedoni, og den har virkelig fået tæsk, fordi de her spanier, de er lidt hårdere at slås med, end man lige umiddelbart tror. Nu har jeg givet denne her Macedoni-legion ordre til at trække sig tilbage ned i lavlandet, for at komme sig, så man kan se, at der ikke er særlig mange soldater tilbage i den. Og den anden legion, Vitrix, holder vi her på det her område, og det her symbol betyder, at det er blevet plyndret, og derfor ikke kan levere mad til soldaterne. Så trykker man på End Turn, og så rykker den alle enhederne samtidig. Og det betyder, at der kan ske en hel masse ting, man ikke er forberedt. Den måde, enhederne så reagerer på dem, det er i forhold til de forholdsordre, man har givet dem, og den leder, de har. Så man kan se, så er spanierne godt på vej ind over mine romerske områder i Spanien. Så det er vist et oprør, man godt kan sige, er gået rimelig meget galt. Der var så ikke nogen kampe her, så det kan jeg desværre ikke vise, men jeg tror, man får ideen. Kampene, de er helt automatiske, og dem igen har du ikke nogen indflydelse på dem, og det er sådan set det, jeg synes er lidt mest ærgerligt, det er, at man ikke har indflydelse på noget i spillet andet end at rykke sine ting, og så kan man beslutte sig for, hvad der er det rigtige at gøre i forhold til de mange, mange parametre, der ligger under kølehjelmen på spillet. Man kunne godt have ønsket sig en mere detaljeret simulering af de specifikke problemer, som for eksempel Julius Caesar stod over for i hans krigsførsel.